Når vi er bekymrede, er vi ofte mere frygtsomme. Vi er sammensnørret, anspændte og stresset på en måde, der ikke er så godt for vores krop, vores relationer og vores liv generelt. Vi kommer til at leve i en verden styret af vores tanker og glemmer at være lige her lige nu, hvor vi ved, at vi har det bedst. Så den øvelse, jeg nu vil guide dig igennem, er 3 steps, som kan hjælpe dig med at bryde bekymringscirklen. Så tanken er, at øvelsen anvendes, når du har noget, der bekymrer dig. Og vi går først igennem et step omkring mindfulness. Bliv opmærksom på de tanker, der er her. For ofte så er automatpiloten bare i gang, og vi lader tankerne fylde og styre vores liv. Så første step er at stoppe op. Næste step er at undersøge, hvad der sker i kroppen. Og tredje step er omsorg, egenomsorg. Så hvis du starter med at være lidt nysgerrig på, hvilke bekymringstanker der er her lige nu. Hvad er det, du bekymrer dig for lige nu? Og måske mærke efter, hvordan det mærkes, når du går ind i den historie. Og så måske se, om det er muligt at træde et skridt tilbage og observere din historie udefra, bekymringen udefra. Og sige stille i dit eget sind, jeg bekymrer mig. Jeg bekymrer mig lige nu. Uden at gå videre ind i historien og alt det bekymringen medfører. Men bare stoppe op og observere. Lige nu grubler jeg. Lige nu bekymrer jeg mig. Og bare gentage det et par gange. Og så ret opmærksomheden mod kroppen. Og vær nysgerrig på, om der er nogle steder, hvor du er mere anspændt. Mere øm. Om der er et sted, der træder mere kraftigt frem. Det kan være, der er en trykken for brystet. Smerte i maven. En kugle, anspændthed i maven. En sammensnøring i halsen. En muskelspænding et sted i nakken, skulderen. Bare lige være lidt nysgerrig på, om der er et sted, hvor det træder mere tydeligt frem. Og så stille og roligt ret opmærksomheden derhen. Du kan også placere en varm og venlig hånd på det sted, hvis det er rart for dig. Ligesom for at give omsorg og opmærksomhed til området, uden at skælde det ud og ønske det væk. Men bare sådan en, det er sådan det mærkes. Der er nømhed i brystet, i maven. Så vil jeg invitere dig til at rette opmærksomheden mod det sted. Starte med at trække vejret ind til det sted. Hvis det er en muskelspænding i nakken, kan du forestille dig, at du på en indånding trækker vejret ind til nakken. Og du på en udånding blødgør området. Giver lidt slip og løsner lidt op. Måske er det halsen. Så det er der, du forestiller dig, at du trækker vejret ind til halsen på en indånding.
Og en fornemmelse af at blødgøre og give lidt slip på området på en udånding. Bare lige sid her et øjeblik og træk vejret ind til. Og blødgør og give slip på en udånding. Tredje step er så at give dig selv noget egenomsorg og møde dig selv venligt i det her. Og måske spørge dig selv, hvad kunne jeg have behov for lige nu? Hvad længes jeg efter? Eller hvis der er nogen, der skulle hviske mig noget ind i øret lige nu, hvad kunne jeg så have behov for at høre? Så gentage det ord, eller se det symbol, det billede for dig, der opstår. Hvis det er det, der sker. Eller gentage den sætning. De ord, du har behov for at høre. Det kan være, jeg er her for dig. Hele det skal nok gå. Du er ikke alene. Jeg holder af dig. Du er på rette vej. Eller måske det hele løser sig. Det skal nok blive godt. Det hele løser sig. Det skal nok blive godt. Og bare lige sidde et øjeblik og tilbyde dig selv de ord eller sætninger, du har behov for at høre. Og gentage dem et par gange. Imens du måske stadig har hånden på ømheden. Eller bare har lagt din hånd på dit hjerte på midten af brystet. Og mærker hånden i kontakt, imens du gentager ordene. Og så inden øvelsen er slut, vil jeg lige invitere dig til at rette opmærksomheden mod lydene. Lydene tæt på. Fra din egen krop. Fra de andre i rummet her. Lydene udenfor. Og dine fodsåler. Kontakt med gulvet. Dine hænder i kontakt med hinanden, med låret, med maven. Eller det sted på kroppen, hvor hånden måske stadig er placeret. Og måske bare lige være lidt nysgerrig på, om du oplever en forskel fra da du startede til nu.